Vi skal nu se, hvordan du kan bruge en repeater sammen med en el-radiator til dit IP-system. Repeateren skal først kodes på systemet, og det gør du ved at vælge menupunktet oppe i venstre hjørne og vælge indlæg enhed. Du kan nu sætte repeateren i en stikkontakt. Indtast de sidste 4 cifre i enhedsnummer, som du finder bag på repeateren og i manualen. Du skal nu vælge det rum, som repeateren skal sidde i. Det kan enten være et af de rum, du har oprettet, eller du kan oprette et nyt. Afslut ved at trykke fortsæt. Du får nu 3 valgmuligheder, som du kan bruge repeateren til. Indeklima, lys- og skyggevirkning og sikkerhed. Her vælger du indeklima. Du kan nu vælge det rum i oversigten, som repeateren sidder i, og her kan du skrue op og ned for temperaturen. Rumføleren i rummet vil derefter bede radiatoren om enten at tænde eller slukke, indtil den ønskede temperatur er opnået. Du kan samtidig vælge at slå repeater-funktionen til, og det gør du op i menupunktet og enhedsoversigt. Her finder du repeateren i oversigten. Her vælger du udvidelse af rækkevidde og aktiver. Nu fungerer den også som repeater. Du kan vælge tildeling og vælge at flytte repeateren over i et andet rum.